Det her er Rectomus. Jeg kommer fra Maguires. Vi har i dag fået en kunde ind her, der har fået nogle grimme mudderklatter op af hans skærme. Og vi har fået lavet sådan et produkt her, hvor det er, vi kan fjerne de her mudderklatter nemt som ingenting. Og hvis du køber den her uge, så får du en autocamper med. Du skal så selv betale fragten. Men lad os nu se, hvad produktet kan. Ja, og vi skal simpelthen præsentere vores nye Maguires produkt her til car detailing. Hvis man har sådan et par fine små pletter her efter noget mudder eller et eller andet, man lige skal have væk, så kan man lige at sprøjte stille og roligt på her. Og så tager man simpelthen lige kluden, og så gør man sådan der. Og nu har vi pudset i knap 30 sekunder. Og se hvilken resultat vi har fået ud af det. Vi står her i dag med endnu en tilfreds Mazda-ejer. Og han skal til at køre væk i sin splinter nye Mazda 626. Her er nøglerne. Så skal du lige have sådan en gratis en her med. Og så skal du have den her klud med også. Og så kan du ellers køre hjem og nyde dit dejlige produkt. Endnu en tilfreds Maguires kunde.